Hej med jer, og hjertelig velkommen til webkanalen, og velkommen til den her video. Og godmorgen. Det gør jeg bare rundt, det lille A, der brokker sig lidt. Hun gider i hvert fald ikke at tøj på. Klokken den er nu blevet lige et par minutter over 10, og mig og A har været tidligere oppe i dag. Hun vågnede klokken 6:30, og så er vi sådan op siden. Hun har allerede sovet sin første lur. Og nu er hun lige blevet skiftet off tøj på, det er derfor hun brokker sig lidt, fordi det skal hun ikke bede om. Men i hvert fald så er det tirsdag i dag, og inden så længe skal vi ud af døren. Vi skal lige til læge med lille A. Hun raller lidt, og det har vi egentlig været inde og få tjekket, men blev bedt om at filme det. Så nu har vi filmet det, og skal så ind og have hende tjekket, eller have tjekket om, hvad de tænker, det er. Så nu udgangspunkt tror de, eller tænker vi det, når hun nok vokser fra, men det gør bare, at både Jeppe og jeg vågner ret mange gange om natten, for lige sådan at holde øje med hende, fordi det lyder sådan et voldsomt nogle gange. Da. Men i hvert fald så er planen, at vi skal til læge, og så skal vi... Er vi sure? Vi kan være lidt på. Vil I få noget? Det er bare blemos. Det er bare blemos i dag. Så har vi bare noget af blemos. Skal jeg tage sådan med? Nå, men det jeg prøvede at sige var, det her lille Ali kom ind. Vi skal til læge, og så kører vi til Himmelbjerget efter. Jeppe han har ferie den her uge. Så vi har egentlig haft 2 uger, og nu har vi så lige den sidste uge sammen, hvilket er sindssygt dejligt. Så vi vil prøve at lave sådan lidt mere ferieting den her uge. Det er sygt dårligt vejr, så altså sådan, det er slet ikke til at lave noget sådan rigtig sommeragtigt. Men vi vil gå til Himmelbjerget, for jeg har aldrig været der før. Og så vil vi prøve at gå en tur der, og så ja, har vi selvfølgelig bare nogen af det der med. Så lille A, hun kan ligge der og hygge sig. Og så må vi se, hvad resten af dagen ligesom skal byde på. Jeg har taget træningstøjet på i dag, fordi så tænkte jeg, at så går jeg lige for en lille workout ind, når vi nu skal ud og gå til Himmelbjerget. Men nu vil jeg altså lige hurtigt få gjort noget med mit hår og få lidt i ansigtet, og så skal vi snart ud af døren. Så kom jeg helt i tøjet, det var jeg også før, men så blev jeg også ready, og nu vil jeg lige gå nederen, og tror jeg, at jeg vil give hende noget mad, og... Så skal vi lige have pakket en pustetaske og lidt af hvert, så vi kan komme afsted. Jeg skal også lige være klar, og så er vi klar til at komme ud af døren. Så blev vi færdige ved lægen, og der var lige lidt ventetid, så det trak lige lidt ud. Og vi havde en sovende baby, som vi lige skulle have skiftet, og så blev hun totalt ulykkelig. Så det var bare fedt. Men de siger der ikke andet, selvom de har lyttet til videoen. Jeg har taget sådan en video af hende. Så det er bare... Sådan at lyder det bare lige nu, fordi at jeg ved ikke, hvad sagde den, når hun spiser. Noget med noget brusk og noget, der skal lov. Noget med hendes, ja, at det er lidt umoden stadigvæk, så derfor så kan det godt larme lidt sjovt nogle gange. Så blev sgu ikke sådan rigtig beroliget. Så bliver jeg bare ved med at vågne om natten og holde øje med hende, det er fint. Nu er vi, vi havde som sagt en lidt ulykkelig baby, da vi kom ud derfra, og det pissede os lidt ned. Men vi besluttede os for, at vi tager ud til Himmelbjerget anyways, og... Så ser vi. Vi må bare iklæde os nok godt med tøj. Og så ville jeg have været på Joe for at hente en juice. Men vi havde lidt en kedelig baby. Så vi skyndte os ned og tænkte, tager jeg bare lavkagen. Men så blev vi sultne. Og nu endte vi på Mac'en. Så vi gik fra noget sundt til noget overhovedet ikke sundt. Så og jeg skal prøve sådan en ny beef sour cream and onion eller sådan noget. Beef onion et eller andet halløj. Spændende. Og en iskaffe. Hold kæft, en dårlig kombi egentlig. Ja. Klam kombi. Men hvad bestilte du af sodavand, skat? Det kommer ikke der med. Bestilte du cola? Mm. Jeg må godt smage det. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Det må jeg godt. Øj, nu er vi næsten faldet i søvn her. Ja, så vi kan simpelthen bare ikke køre hjem, selvom det lortet vejr. Ej, det er helt sort død, skat. Jeg bliver sådan. Ja, vi prøver. Så har vi den. Skal vi prøve at åbne den her? En sour cream and, som er onion. Der skulle være noget crispy onion der også. Spændende. Totalt skuffet, når man får en iskaffe i sådan en rigtig McDonald's kop. Det gider man altså ikke i. Prøv at smage den her. Nye burger. Det smager bare lidt af en cheeseburger. Med lidt mere crisp. Hvad? Kunne der være lidt lysvind til sovkrimen? Mm.
Nå, det er meget fint, men... Så kom vi til Himmelbjerget. Vi har faktisk allerede været deroppe, men det stormede en halv pelikan, og vi havde lige fokus på en barnevogn, og det der var så... Det er jo lidt dumme, så jeg glemmer at filme. Jeg glemmer at filme. Ja. Men nu står vi lige her foran kiosken. Jeg skal lige have en lille is. Skal du bare? Nej, jeg skal sige, jeg ikke har lyst til det. Det er bare mig, der er tyk. Jamen, jeg har lige fået en iskaffe. Jeg føler bare lidt det samme. Så det skal jeg fortryde, når jeg ser din. Who knows? Men ja, nu er vi i hvert fald lige her svinde på et eller andet. Det begynder også småt at regne, så. Men der er succes, og nogen sover derinde. Vi er hjemme. Det har været altid. Vi har fået styr på en hel masse praktisk. Vi skulle lige ringe til forsikringen, og sådan er det værd. Og nu er vi lige ved at bestille sådan en ladestander, fordi at vi skal have en ny bil i løbet af juli måned. Vi skal have en elbil, og det betyder, at vi skal have en ladestander herhjemme. Så det er jeg lige ved at fikse. Men Silke A, hun ligger og hiver løs over på tæppet over. Så det har bare været lidt praktisk, efter vi kom hjem, og bare været sådan styr på det ene og det andet og det tredje. Vi har også forsøgt institutionsplads til lille A. Skal ud og se en institution mere i morgen. Men det er en privat, så vi søger måske begge, tror jeg. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud i morgen. Jeg ser videre derude. Men nu vil jeg lige spise mig noget kold skål, for jeg er bedre i tiden. Og så skal jeg pumpe bagefter. The sweet life of pumping. Når det er, at jeg nu gerne vil give hende min mælk, selvom at jeg ikke kan amme. Og så skal jeg lige vise jer nogle pakker, jeg hentede fra H&M. Men først, kold skål, for jeg er så sulten. Og så kører der selvfølgelig, som der altid gør i løbet af sommeren hos os, Tour de France. Det er en god sommer for dig faktisk, at der er både fodbold og Tour de France, og der kommer også OL senere på sommeren. Ja, og lille A ligger hernede. Ikke snart du falder i søvn, eller hvad hernede? Du ligger og hikker lidt. Du ligger og hikker lidt. Uha da. Men du har seriøst det sødeste tøj på i dag. Ja. Yeah. Så er det lille skat. Ja, du ligger så fint her. Sammen med din lille ven. Hun er begyndt at reagere ret godt på lyde, sådan som dem her i hvert fald. Ja. Nå. Det var den der koldskål, der kom fra. Because I'm hungry. Og der går lige lidt, før vi spiser aftensmad. Men jeg tror, vi skal have burger til aftensmad i dag. Det er så længe siden, vi har fået det. Vi fik jo egentlig også burger til frokost. Det har jeg egentlig ikke lige gennemtænkt, skat. Hvad? Jeg havde tænkt, vi skulle have burger til aftensmad. Men vi har også fået burger til frokost. Min absolutte livret. Så har vi været i bad. Og er kommet i nattøjet. Nu tror jeg, vi skal ned og se, om jeg kan putte hende. Hun vil ikke sove før. Og så er Jeppe også med i bad. Og så tror jeg, vi skal have noget aftensmad bagefter. Hvis det lykkes at putte hende nu. Må vi se. Var det dejligt med et bad? Jeg tror, det var godt til hende. A er faldet i søvn, og det betyder, at Jeppe og jeg simpelthen lige går på sofaen begge to i sådan 10 minutter kvarter. Og så vågnede vi, fordi hun lige tabte sin sut, og så lavede hun lidt på lyde. Men sådan tror jeg lidt ret sigende for os efterhånden, det her med, at man sådan lige får en lille powernap hister her, så man lige sådan kan klare det igennem dagen. Men jeg nævnte jo, at jeg havde hentet nogle pakker, eller vi havde hentet nogle pakker på vej hjem fra, det var på Himmelbjerget. Og den ting lige vil åbne. Jeg har bestilt sådan en stor ordre for H&M, men den er kommet i, den er egentlig lavet i 3 pakker. Kun 2 af pakkerne er kommet, den sidste er ikke kommet endnu. Men jeg tænkte, vi lige kunne åbne den ja, sammen, så vi kan se, der er en, der hopper derovre. Det lille af, der ligger og sover. Men pakke nummer 1. Der er simpelthen strømper til lille A. For der går altså en del til i løbet af en sådan, ja, sin dag. Det gør der ikke i løbet af en dag, men der går bare en del til. Og der var så købt lidt forskellige små strømper til hende. Vi
bruger, jeg har købt alle mulige forskellige slags. Jeg har både købt dem fra H&M og dem fra MP og sådan noget, og de virker lige fint alle sammen. Jeg kan godt lide dem her, hvor der er sådan lidt ekstra på, fordi at, altså de rører af de der små fuser. Så hvis det er lidt ekstra på, så sidder det også lidt bedre fast. Så jeg købte sådan en pakke her med, med lidt neutrale farver og de to lidt lyserøde. Og så har jeg også bestilt på nogle flere her, og det er også bare med i sådan nogle neutrale farver. Og så er der så dutter på dem her, ikke fordi at vi kan bruge det til noget som helst, men det er altså bare på dem her. Dem her har vi nemlig også nogle af, og de er også super fine. Så der var også lige lidt sukker til lille A, det skal man jo bruge. Der er 10 par her, og jeg har købt min størrelse 13-15, det er den mindste, der ligesom er, tror jeg. Jeg ved faktisk, om de findes mindre, men det er i hvert fald den størrelse, vi sådan har brugt til hende. Og det passer så fint. Og så til den store pakke, som er en del større, end jeg havde regnet med. Og det bekymrer mig lidt, fordi at det, jeg havde ikke tænkt, det var så stort. Så nu må vi se, hvor stort det er, og jeg, det er ret tungt, og det, jeg håber, det er pakket ret godt ind, og måske bare derfor, at den er så stor. Okay, den er pakket ind i en ekstra kasse. En kasse i kassen. Okay, den var en del større, end jeg havde regnet med. Skat. Ups. Den er meget større, end jeg havde regnet med. Nej, den kan ikke stå derinde. Altså, du ved det godt, Stolle. Hvad? Når du bestiller sådan noget, så står der jo, der står mål på. Jamen, den er så ikke så stor. Nej, men der står mål på. Ja. Så kan du tage min tommelstok, og så kan du sådan en schuster frem til det. Ja, men... det er pisse mig. Det er det, kan være den her. Det er det, vi andre plejer at gøre. Du vil tage den på. Du har aldrig været kønner. Nå, men jeg har købt den her. Altså, jeg tror, jeg kan ligge den i den. Det tror jeg også. Ej, skal vi tage et billede, hvor hun sidder i? Nej, okay. Nå, jamen, det er jo godt, vi skal til Aarhus i morgen, så. Så må jeg lige nå bytte den. Åh, så er vi i morgen. Nej. Nej, det er ikke. Nå, men tanken var altså, at den skulle stå herover med sådan en lille appelsinplante, vi har købt. Men jeg tror, appelsinplanten drukker, den drukker, nej, den er. Det er sådan en lille en, vi har købt. Ja. Jeg ved ikke, om den findes mindre. Den var bare ikke så dyr, så derfor så havde jeg tænkt, ej, okay, ej, nu bliver det bare endnu værre. Det er lige for, at den bliver gemt, ved ikke? Ja, det er det, jeg sagde, den drukner deri. Ja, men altså, kan jeg siger bare, at det er bare fordi, at altså, jeg ammer jo ikke, men jeg pumper ud, så jeg har jo stadigvæk amme i jer. Ups. Jeg føler virkelig, det der, det er mig en nødskal for, altså sådan på det sidste. Nå, skal vi lige se, om den findes mindre? Den findes også mindre. Jeg kunne måske også have læst mig frem til, at der står ekstra store. Ups. Men altså, så må jeg bare bestille den mindre, så sparer jeg også 100 kroner. Altså, 100 kroner sparer 100 kroner tjent. Ja. Er der på bakke nogle gange? Meget. Ups. Jeg tror, vi tager på bakke. Ja, men altså, se lige, hvor en flot plant. Så var der også aftensmad. Selvom du ikke gad have det, så ser det altså meget lækkert ud. Jeppe har været i køkkenet. Mums. Og så er der bare fjernsyn. Skal vi se fodbold igen i dag? Ja. Super. Og jeg har været i gang med at stryge, imens at Jeppe har noget at lægge aftensmad til os. Påstår hun. Ej, det har det lige. Hun har stået med et koldt strygejern. Og så bare sådan her lidt. Bunken er lige der. Du driller. Og musen der, og hun sover stadigvæk. Dejligt for en gang skyld. Det er blevet onsdag, det er næste dag, og vi er tidligt oppe, as usual, efter hun vågnede klokken 6, og har seriøst sovet 5 timer og 40 minutter i streg.
Altså, jeg var næsten mindblown, og Jeppe var det samme. Det sker sgu ikke så tit. Så jeg var sådan helt overrasket. Jeg vågnede en dag efter 3 timer, hvor hun havde sovet, og var sådan, nå, nu vågner du snart. Det gjorde hun bare ikke. Så jeg har været ret meget vågen i nat for sådan at være tjekket lidt op på hende, og sådan, vågner du nu? Nej, okay, heller ikke nu. Men i hvert fald, nu klokken blevet lidt i 10, og vi vil til at ud af døren. Vi skal ned og se endnu en institution. I dag, sidst forleden, der så vi en offentlig, og i dag skal vi se en privat for lige sådan at sammenligne og finde ud af, vil vi helst have, hun skal gå i den ene vuggestue eller den anden vuggestue. Så det skal vi lige se, og så vil vi trille en tur til Aarhus bagefter, og ja, nyde, at Jeppe stadig har lidt ferie med os. Og så må vi se, hvad dagen skal stå på, så let's go. Hun sover nu. Hun er så faldet i søvn igen, så det kan vi jo ikke klage over. Så fik vi set institutionen, og jeg tror ikke rigtig, vi blev klogere. Der er fordele ulemper ved begge dele. Så ja, jeg tror, vi skriver hende op begge steder, og så tager vi beslutningen, når vi nærmer os. Jeg tror, det er det, der sådan er, ja, det er den bedste løsning for os lige nu. Men nu er vi lige kommet til Aarhus, vi holdet for en børndoppen. Wow! Musen har sovet hele vejen. Hun sov også hele vejen igennem besøget i institutionen, så det var super fint. Men nu er vi som sagt holdet ved for en børndoppen. Nu vil vi lige gå ind og kigge, fordi at der er lille små ting, som vi godt kunne bruge. Og man kommer jo ret hurtigt igennem nogle af tingene, så nu kan vi ind og kigge, om der er noget spændende, vi bare ikke kan undvære, ikke også, Kat? Jo. Er det ikke første gang, du skal med i børneloppen? Jo, så skal vi lue i samme tid bagefter. Noget for noget. Ja, det er klart. Så det er det, vi skal. Og hun sover bare igennem det hele. En god nat. Vi skal ud i shop nu, skat. Vi skal faktisk ud i shop nu, til dig. Det bliver fedt. Hun sover bare igennem det hele. Hun kan godt lide at ud i shop. Jeg har fundet lidt, men ikke meget. Her. Jeg har fundet en lille smule. Så kommer vi til Aarhus. Og der kommer drikke. Kommer nu. Der kommer lidt drikke bare. Vi har sat os på Bouillon. Ny restaurant i Aarhus. Og virkelig gode priser, så vi er virkelig spændt på, at gad virkelig godt prøve det. Så nu sidder vi her. Udenfor det blæser lidt ærgerligt, men solen skinner trods alt lidt. Og et lille A har lige været vågen. Hun ligger bare og kigger nu. Men men hun er. Nu har hun fået lidt mad. Så, og det har vi også fået nu. Nu skal vi til at spise. Vi glemte at drikke varerne. Men nu må vi se, om det er det værd. Jeppe spiller for os lidt mere end medium. Den er død. Den er død. Men jeg har fået fish and chips. Og Jeppe bestiller sådan en steak frit. Og så kommer de sådan noget meget sjovt. Vi er hjemme igen. Det har vi været et stykke tid, og vi har bare hygget lidt i sofaen. Nu prøver vi lige at se, om vi kan få A til at sove, fordi hun har været vågen siden vi kom hjem. Så det er alligevel også et par timer. Jeppe, han har lige lavet aftensmad til os. Verdens nemmeste aftensmad. Der er simpelthen ikke nogen af os, der har lyst til at spise noget sådan varm mad, eller varm mad, men sådan mad. Så vi spiser havregrød. Det kan noget. Velkommen til voksenlivet. Ja. Sådan må det simpelthen bare være med forældre. Eller noget. Ej, vi synes bare, det er nem aftensmad og meget lige til. Nå, vi har spist vores havregrød, og vi var jo i børneloppen, så jeg tænkte, at jeg lige hurtigt ville vise jer, hvad vi endte med at købe i børneloppen. Jeg fandt ikke så voldsomt meget, jeg havde tænkt, at jeg ville finde noget mere, men jeg synes alligevel faktisk, det var ret dyrt. Så ja. Men i hvert fald så fandt jeg denne her blæksprutte-bog. Billig blæksprutte. Og den har bare sådan en, ja, den er bare lidt blød. Og så har den sådan, jeg synes den er meget sød, at så kan du ligesom sådan billig vinker og siger kæmpe hej hej, hej hej, bla bla. Jeg synes bare, den var lidt cute. Så den skulle jeg med til 29 kroner. Så fandt jeg også nogle søde små sløjfer her. Det kan hun, altså hun har jo ikke noget hår endnu, eller jo lidt. Men ja, jeg synes bare, de var så søde. Så dem skulle vi også lige have med. Og så fandt jeg noget, det jeg faktisk havde let efter. Nemlig sådan nogle savlesmække her. 2 styks. Både ja, sådan en med sådan nogle små blomster på. Og så sådan en med kirsebær på. Vi har nogle stykker af dem her faktisk. Jeg tror, det er en, der selv laver dem. Som sælger dem derude. Jeg har både fundet dem i Randers og i Aarhus i hvert fald. Men dem har vi altså købt. Dem manglede vi nemlig, hun griser lidt, når hun spiser. Fordi hun ikke får flaske. Så det var helt perfekt. Og så fandt jeg også nogle små søde shorts fra Weed.
med sådan noget frons bagpå og i sådan noget blomstermateriale. Og så fandt vi også denne her natdragt, som er fra Kongeslag. Hun sover nemlig sådan nogle her om natten, så derfor så tænkte jeg, at det var ret fint lige at have en mere. Vi har nemlig, vi manglede lidt, så den skulle vi altså sådan ned. Den var så ret pricey, kostede 150 kr. Men jeg ved, de er ret dyre, og jeg synes egentlig, den var rimelig velholdt. Så den skulle vi også have. Og det var faktisk det, vi endte med at købe. Og så endte faktisk ikke med at købe andet. Jo, jeg var lige med til at købe noget, sådan noget babypuder halløj til måsen. Det var det. Altså købte vi faktisk ikke rigtig noget. Så vi lurede og kiggede og sådan noget, men der var ikke rigtig noget. Så det var det, vi nøjes med. Så fik vi selvfølgelig noget lækker frokost. Det så I. Så nu tror jeg bare, at vi skal slappe lidt af resten af aftenen. Jeppe er lige op og skifte af. Og så tror jeg bare, at vi skal se, om vi kunne ind til at sove. Det gider hun nemlig ikke. Og så skal vi slappe af, for jeg vil være godt træt. Min hofte driller mig lidt i dag. Det ved jeg ikke lige hvorfor, men det gør den. Så jeg tror bare, at jeg vil afslutte videoen her og sige tusind tak, fordi I har set med. Husk at like videoen, og husk at subscribe. Godnat. Godnat. Og så ses vi bare i min næste video.